Focus IT har leveret software til revisorer siden 1967 og har mere end 45 års erfaring. IT-revisor indeholder faglige værktøjer og paradigmer, så det er let for revisorerne at udarbejde de forskellige produkter. Erklæringsområdet bevæger sig utrolig meget konstant, og det er vanskeligt for den enkelte revisor hele tiden at være ajour. Vores erklæringer og standarder er altid ajour. Vi gør en dyd ud af at udvikle vores software indefra, så man ikke behøves at skifte program eller platform, men konverteringen sker per program. Man skal ikke bruge tid på at konvertere data fra et system til et andet igen, at det effektiviseres mest muligt, og indlæringen er meget let. Man kan vælge IT-revisor in-house, på egen server eller i skyen en cloud-løsning, hvor man bare skal udføre arbejdet og fakturere, sætte fokus på og tjene penge i sin forretning. Besøg os på vores stand ved Revisordøgnet og se vores skyløsninger.